Jamen, jeg skal sige for kokken, at der bliver serveret noget buffet lige om et øjeblik. Og der var lige en myredås. Og det foregår indenfor på buffetbordet, så det er bare at tage en tallerken og tage for sig. Og der er noget med noget oksemørbrad og noget fisk, noget laks og nogle forskellige salater. Og så skal jeg sige også endelig tage fejl af drikkevarer. Og hvis dåser og sådan noget, så har vi en trillebør, der står udenfor. Ja. Det smider I bare derind, når I er færdig. Okay. Så er det lidt nemmere at samle. Ikke glas. Så vil jeg sige tusind tak for gaven. Nu har jeg ikke lige haft lejlighed til at åbne, men jeg er sikker på, at jeg nok skal være rigtig glad for det. Og jeg er super glad for at se så mange. Det synes jeg er skønt. Så tusind tak for det. Og så skal I endelig bare tage fejl. Tak. Tillykke! Jeg ved slet ikke, hvordan skal være her. Den kommer til at ligge her. Ej, det er vildt. Jeg har godt ikke kigget. Jeg har noget mad, eller? Jeg har noget mad, eller? Alle sammen. Jeg er helt overvældet af alle de gaver, at I er her. Jeg er så glad. Virkelig. Tusind tak. Og så vil jeg sige, at bålet udenfor til Sankt Hans, det bliver tændt omkring klokken 9. Så omkring klokken 9 må I meget gerne rykke med udenfor, og så tænder vi bålet og ser heksen blive brændt af og synger nogle sange sammen. Fest og glade dage! Det var lige bonus info. Tak. Fordi vi er bange for at blive puttet af sammen med heksen. Ja, det kan du ikke holde til røg. Ja, det er nødvendigt. Kan du ikke bare stille dig lidt i vinden? Har du? Fik du den ikke? Oh.
Yeah.
renser dit navn, når hårdhed der i landet. Men den sønderste krans, giver dog din sangte hand. Den er bundet af sommer og skatter, så varme så glæde. Men den skønneste krans, giver dog din sankte hand. Den er bundet af sommer og skatter, så varme så glæde. Højen her til land, sankte hand, sankte hand. Den kan vindes for hjerterne, aldrig bliver tvivlende kolde. Og så er det sådan, at det er sidst i sådan en opgang, ja. Der er jo fløjt. Kan vi ikke fortælle noget, og jeg kunne ikke forstå, hvad det var? Det var ikke det, han ville sige, vi gør. Bare rolig, bare rolig. Jeg skal vejes på torsdag. Det er det.